Goddag og velkommen til TV-udfordringen. Det er uge 49, og vi skal snakke om det store julenummer. Det er igen Henrik Nielsen og Bodil Lanting. Ja, og vi er sådan lidt trætte, fordi de sidste par dage her, vi arbejdet meget hårdt på at få lavet det her flotte julenummer på 32 sider simpelthen. Et kæmpe julenummer, hvor vi har en flot forside på, nemlig Jesus og Maria barn, eller jeg vil lige sige Jesus og Maria barn, Maria og Jesus barn. Og det er Marianne Mortensen, der har lavet den forside. Og hende fortæller vi også om på side 3 i avisen, hvor hun fortæller om, at Bibelen for hende er en uudtømmelig inspiration, og at hun har lavet mange forskellige bibelske billeder, bibelske malerier. Så det er en flot forside, vi har i år, ja. Synes jeg. Ja, og det hele det handler jo om juleevangeliet, ja, og hvad julen egentlig handler om, eller burde handle om. Ja, og det har du også skrevet en lang leder om. Ja, det har jeg, og en meget spændende leder, vil jeg sige. Nå, men det er jo fordi, at hele vores samfund efterhånden er blevet meget præget af, at vi roder rundt i religionerne og så videre, og for eksempel TV2's julekalender, der begynder man med, at børnene de beder nogle buddhistiske bønner og brænder nogle røgelsespinde af for at få kontakt med englene. Og det er jo fuldstændig galt i et kristent land som Danmark, hvor flertallet er med i folkekirken og så videre, og mange andre kristne også, at sådan noget det foregår. Og der bliver vi nødt til at i det mindste tænde et lys i det mørke, der breder sig ud over Danmark, synes jeg. Vi bliver nødt til at tænde et lys, nemlig for eksempel, at man, hvis nu man har udfordringen, ikke, så giver man til sin nabo eller snakker med andre mennesker om det, sådan at kristendommen bliver fortalt igen, og juleevangeliet bliver fortalt igen. Ja, og heldigvis så er der nogen, der har blik for det samme. Ja. Danmark har fået en ny julesang, ja, som handler om Jesus. Ja. Og den skriver vi om på side 4. Ja. Det er Svend Erik Petersen og Peter Sander Andersen fra Ringkøbing, som har skrevet den her sang, som hedder Hvad er det, der gør jul til noget særligt? Ja. Og omkvædet, de siger så, det er barnet i krybben. Ja. Så det er spændende. Det drejer sig om. Den, ja, slår igennem. Rigtig spændende. Den er blevet opført i Danmarks Radio, ja, og så videre. Så den kommer vi til at høre mere til. Jeg tror det. Ja. Så har vi et interview med Bertel Haarder, som sidder her bag ved os, og Bertel Haarder, han siger nogle rigtig gode ting om, at danskerne er blevet for utydelige om deres egen tro. Og det har han jo fuldstændig ret i, og han siger også, at integrationen med de nye indvandrere, den vil gå meget nemmere, hvis danskerne selv var bevidste om deres kristne tro og kultur. Så det er gode ord, han kommer med, og han er jo vores kirkeminister og vores kulturminister. Så det er da en stor forbedring i forhold til det, vi har oplevet de seneste par år med kirkeminister. Ja, det er det. Så har vi en reportage, en ung dansker, som har været med på mission, ja, i Tanzania, ja, og oplevet fantastiske ting med en evangelist, der hedder Egon Falk. Ja. Ja. Han er jo meget kendt sådan i frikirkekreds i Danmark i hvert fald. En dansk missionær, som har været derude i 30-40 år i Tanzania, og som tager rundt og laver 8 kampagner hver eneste år, hvor der kommer tusindvis af mennesker, og tusindvis af mennesker bliver kristne på de der kampagner, og massevis bliver også helbredt, og dernede er det meget almindeligt med onde ånder og så videre, og de bliver smidt ud, og folk får det godt igen. Så det er meget spændende, og det skriver ham, den unge kant med, der har været ude og besøge dem. Jonas hedder han. Det beskriver han så i den her artikel. Ja, og han kommer også lidt ind på, hvorfor oplever vi ikke det samme i Danmark, ja, men det skal man selv læse. Ja. Så har vi en brevkasse, yes, igen med Orla Lindskov, og der er folk, der skriver forskellige ting, og han tager nogle problemstillinger, ja, op med hensyn til sygdom, og er det Guds straf? Nej, det er det ikke, siger, ja, han, ja, blandt andet. Og nu vi snakker om brevkasser, så har vi jo også en brevkasse med en psykolog på skift med Orla Lindskovs brevkasse, og psykologen Sue Jacobsen, hun har nu samlet de bedste brevkasser fra vugge til grav, som hun kalder det. Altså for det, der handler om fødsel og børn osv., og ægteskab og livet længere hen. Og det er jo samlet i en ny bog, som du sidder med i dag, og den hedder Spørg Sue. Og det er en bog, som vi håber bliver solgt meget nu her op til jul. Ja, ganske, ganske korte spørgsmål og nogle spændende svar også. Ja, ja, nemlig. Og så har vi jo Iben Tranholm, som hver uge skriver en klumme i udfordringen. Det er noget af det mest læste, vi har i udfordringen faktisk. Vi har været op på i en enkelt uge, at der var over 50.000, der var inde og klikke på Ibens klumme. Så det er helt sikkert noget af det mest læste, og hun elsker også at provokere lidt osv. I den her gang er hun faldet lidt til ro i julen, kan vi sige, og skrive om, at vi skal prioritere stilheden i julemåneden. Ja, måske vælge nogle arrangementer fra. Ja, nemlig.
Så har jeg et interview om en spændende ældre dame på 82 år, som hedder Inge Norling. Og for faktisk 35 år siden, der lavede jeg også et interview med hende. Der var hun lige blevet kristen. Hun var forsikringssælger på det tidspunkt og var meget optaget af penge osv. Og så får hun så sådan en stærk oplevelse af, at det med Gud, det faktisk er rigtigt. Og det står i Bibelen, at Gud faktisk elsker sådan nogen som hende, som hun siger. Og så ændrer hun fuldstændig sit liv. Efter hun har været i Nordirland og besøgt Mor Teresas søster og også i Skotland osv. Og så kommer hun hjem, og så tager hun sig simpelthen af de hjemløse. Ja. Ikke? Og hun lever faktisk sammen med de hjemløse i et halvt år. Mm-hmm. Så hun gør noget ved det. Og siden de 30 år, der er gået der, eller 30 år tror jeg det er, der har hun simpelthen taget sig af hjemløse på en gård ude i Fasteholt uden for Herning og nu til sidst på et hotel i Arnborg. Og hun bliver ligesom sådan en slags mor for de hjemløse, og hun er kendt blandt dem, og der er cirka 2.000 mennesker, der gennem alle de år er blevet hjulpet. Man kan sige, at hun har boende 14 mennesker nu, og man tænker måske, at jeg er 14 mennesker, hvor mange er det? Men i løbet af alle de år, der har hun hjulpet 2.000 mennesker. Ja, ja. Så det er jo fantastisk. Ja. Ja. Og hun bliver ved. Nemlig. Så har vi en rigtig spændende kronik om Jesu ligklæde, eller det, som kaldes ligklædet fra Torino. Nemlig. Ja. Det ved ikke, om du vil fortælle lidt om. Altså det er noget, jeg selv går meget op i, også det her med, hvordan videnskaben nogle gange kan dokumentere og hvad skal vi sige, bekræfte det, som vi tror på og som står i Bibelen. Og der er det jo det her ligklæde, som man kunne tale om i flere timer, men lad mig nøjes med bare at sige, at da Jesus døde og blev begravet, der viklede man sådan et 4,5 meter langt ligklæde rundt om ham, både nedenom og ovenover, og så var det desuden klæde, der blev lagt over ansigtet. Og senere, og så sker der det, at i det, han bliver opvagt, så sker der åbenbart sådan en elektrisk udladning fra kroppen, eller en slags radioaktiv udladning, som brænder i under et sekund, brænder den sig ligesom det her billede fast i ligklædet. Og det ved de kristne, og man transporterer det her ligklæde rundt omkring forskellige steder, men så for sådan cirka 150 år siden, så opfinder man jo fotografiet, og så er der en, der tager et billede, og da han tager det billede, så viser det sig, at det er negativt, hvor det faktisk skulle være positivt. Og så kan man pludselig tydeligt se, som man også kan se her bag på billedet, så kan man pludselig se omridset meget tydeligt af Jesus, af en mand. Og så kan man sige, jamen, er det virkelig Jesus? Ja, det har så mange ting efterhånden bevist, at det er de samme sår, som Jesus fik ifølge evangelierne. Der er noget med 130-140 piskeslag. Det er helt vildt. Og tornekronen kan man se aftryk af. Og spydstik i siden, ikke også? Ja, ved hjertet. Og, ja. Og tidligere lavede man en kulstof-14-undersøgelse, som viste, at den kun var 1600 år gammel eller sådan noget. Men det har man nu fundet ud af, hvorfor det var en forkert kulstof-14, når man har lavet den ny, og den beviser, at det ligger der omkring Jesu fødsel 400 år frem og tilbage. Men altså, det er noget med, at det her klæde, det var udsat for en brand på et tidspunkt, ja, og så blev det repareret. Ja. Så kunstfærdigt, at dem, der lavede den første kunststof-14-metode, de tog en prøve af det, som var egentlig en nyere del af klædet, ikke også? Det er delvis rigtigt. Altså, ja. det var, der var en adelig person, en dronning af en slags, som fik taget et stykke af det, som hun så ville have skulle være i en kirke. Og så bagefter så lappede man det samme stykke til. Mm-hmm. Så, mm-hmm. Men den har også været udsat for en brand, og det er også kommet nogle skade. Ja, ja. Så det er en fantastisk historie. Man har også fundet aftryk af nogle mønter, som har ligget på Jesu øjne, ikke også? Eller den her mands øjne. Og de er fra det første 100. Ja, og de er slået af Pontius Pilatus. Af Pilatus, ja. Det er jo altså helt utroligt. Ja. Det er jo, hvis der stadigvæk efter, man har læst de her ting, er nogle mennesker, der tvivler på, at Jesus har levet, så vil jeg sige, at de taler virkelig imod bedre vidne. Og hvis man tvivler på, at han blev korsfæstet osv., og det mirakel, at man har sådan en, man ved jo ikke, hvad der er sket, siden det er overført til det her glæde, vel? Mm. Men forfatteren Paul Hoffmann, som også er jurist, altså han går jo ind for det, altså han troede jo meget stærkt på, at det var det rigtige Jesu ligklæde, ikke også? Og han siger, jamen der er jo fantastiske beviser for det, altså som godt ville kunne holde i en retssag. Nemlig. Ja. Ja, så har vi en historie om en bokser. Ja. Manny Pacquiao, tror jeg, han hedder. Ja. Du ser ikke så meget boksning, kan jeg høre. Nej, jeg ser ikke så meget boksning, nej. Men han er fra Filippinerne, og han har vundet en dusin cirka verdensmesterskaber i forskellige vægtklasser. Ja. Han er troende kristen, og han er også kommet med i politik.
Ja. Men ham og konen, de har lige været på tur i Israel, og det har gjort stærkt indtryk på dem. De fortæller om det på de sociale medier og så videre, så det er noget af det, vi citerer her. Jeg synes jo, at faktisk er det meget velgørende, når man har for eksempel en bokser eller en håndværker, eller folk, der sådan ikke er teologer, som fortæller om evangeliet, for de fortæller det tit på en meget mere direkte og enkel måde, og de siger også de upopulære ting, eller de svære ting, hvor teologer måske har lidt en tendens til at glatte ud og komme udenom og udtrykke sig poetisk osv. Altså, nu ved jeg, at du er teolog, det er ikke for at genere teologerne, men det er faktisk et problem, synes jeg, at vi mangler nogen, der siger tingene, som de er, simpelthen. Og det er det, vi prøver også på med udfordringen. Vi prøver på at ikke bruge et religiøst sprog, eller teologisk sprog, og pakke det hele ind i vat, men at sige tingene, som de er, på en ordentlig måde selvfølgelig. Ja. Godt. Ja, så har vi et par ungdomssider. Ja. Den ene af de unge mennesker kender jeg vældig godt, og der er i alt 5 unge mennesker fra Haderslev-området, som siger noget om, hvad julen betyder for dem. Ja. Og Mathias der, han fortæller om kor. Ja. Han er medlem af Haderslev Drengekor. Ja. Og Haderslev Drengekor, de har lige været i Wien, og de synger nogle julekoncerter og sådan nogle ting. De skal også optages af Danmarks Radio, og det kommer nytårsaften eller natten til nytårsdag. Ja. Så det er også meget spændende. Vi har flere andre artikler i, som vi ikke har fået med i det her, men fordi det er som sagt en 32-siders avis. Men vi har for eksempel noget om en ny børnebog af Maria, som siger tak for mad, hedder den. Og det handler altså simpelthen om en ny bog, der kommer med bordvers til. Altså bordvers sammen med nogle spændende tegninger. Ja, til brug i familierne. Ja, nemlig. Ja. Og så har vi også en artikel om Mettes mirakel, som handler om en historie om en, som blev helbredt, og så igennem mange år har lægen Poul Henning Krogh så fulgt hende og ligesom fortæller hendes historie. Ja, det er en artikel fra den bog, som hedder Kære herr Tyv. Nemlig. Ja, ja. Og så har vi en artikel, der hedder Hannes drøm, som handler om en læser af udfordringen, som fortæller om, hvordan hun så en drøm af at være viklet ind i et spindelvæv. Og det har en anden kunstner, som malet, sådan at man ser en person, der kommer fri af det her spindelvæv. Kommer og befrier hende. Ja, ja. Og endelig så har vi en novelle, en julehistorie med os, som hedder Det Sorte Fårs Julefortælling. Og det er sådan en meget lærerig, sjov lille historie. Skrevet af Birgitte Thomasen Steffensen. Og der er masser af andre ting, vi kunne nævne i det her julenummer, men det er måske en god idé, hvis du ikke har det, så skal du bare henvende dig til udfordring. Gå ind på vores hjemmeside, udfordring.dk, og så vil du kunne bestille et abonnement. Du har lige en historie også om radiserne. Ja, jeg har en historie om radiserne. Det er nu 50 år siden, at Charlie Brown's Christmas den kom for første gang. Nemlig. Og det er en fantastisk tegnefilm. Selvfølgelig er det gammel stil, og man tænker, ja, okay, det kunne gøres bedre. Mm-hmm. Men det er der, hvor Søren Brun, som vi kalder ham på dansk, han skal ud og finde et juletræ, og alle griner ham, fordi han åbenbart har misforstået et eller andet. Så det er noget sølv noget. Ja. Og så siger han, måske har han misforstået det, hvad handler julen om? Ja. Og så den lille Linus med suttekluden, han stiller sig op på en scene, og så siger han lys. Ja. Skal have lys, og så fortæller han juleevangeliet. Mm-hmm. Ja. Fra, han fortæller om hyrderne og barnet, som blev født i Bethlehem, og englene, som synger. Og så går han ud til Søren Brun, så siger han, det er det, julen handler om. Ja. Meget, meget, meget stærkt. Ja, altså, at bruge hele juleevangeliet på den måde der. Ja. Nu er der så kommet en ny 3D-film, ja. Og den er lavet af, hvad hedder han, Schultz? Ja. Charles Schultz, som skrev radiserne, ikke også? Ja. Den er lavet af hans søn og sønnesøn. Ja, så det bliver i familien, ja. Og det bliver også i samme ånd. Altså, mm-hmm. der er også tro med og et kristent budskab i den nye film. Og den kommer nu her første juledag i biograferne. Ja, ja. I biograferne, ja. Så senere må vi se den i fjernsynet forhåbentlig. Ja. Godt, men det er vores julenummer, men vi udkommer stadigvæk med 2 numre inden jul, og derfor så vender vi også tilbage på næste uge samme tid og fortæller om det, vi har i næste nummer. Men som sagt, hvis ikke du holder udfordringen, så send en mail til udfordringen.dk, og vi har også et telefonnummer, du kan ringe på. Det er 21 97
1111, eller send en sms med din adresse, så skal vi nok sende en udfordring gratis til dig i en måned, og så kan du tage stilling til, om du har lyst til at fortsætte. Men foreløbig god advent og glædelig jul.